Når man køber et massivt egetræsbord, betyder det, at man har købt et bord, der både bordpladen og et ben er lavet af egetræ hele vejen igennem. Træet gennemgår en lang proces, før det er klar til produktion. Træet, der stammer fra det østlige Rusland, bliver skåret op i mindre dele. Det skal ligge og tørre i ca. 4-6 uger, og herefter er det klar til anvendelse i selve produktionen. Når man har købt et egetræsbord, har man også købt et naturprodukt. Det betyder, at der er små forskelle i overflade og i strukturen. Det er vigtigt, at man placerer sit spisebord rigtigt. Man må ikke placere det i nærheden af en varmekilde i form af en radiator eller en brændeovn. Dermed kan træet udtørre, og man kan risikere, at det sprækker. Den daglige rengøring af spisebordet foretages med en tør klud. Skulle man risikere at spille noget, kan det tages med en fugtig opredet klud. Det er vigtigt, at man tørrer i overretning, således man ikke ødelægger træets struktur. Ellers skal man vedligeholde sit bord med sæbevoks 2-4 gange om året. Jeg vil nu vise, hvordan man gør. Man påfører voksen på en klud og påfører på bordet. Igen er det vigtigt, at man gør det i overretning, således man ikke ødelægger træets overflade. Det er vigtigt, at man både påfører det ovenpå og nedunder, der luftcirkulation ellers kan være med til at udtørre bordet. Sørg du for at vedligeholde dit egetræsbord efter forskrifterne, vil du have et bord, der holder i mange, mange år fremover.